Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal jeg se en dansk film, som jeg har glædet mig sindssygt meget til at se. Jeg elskede nemlig at læse De Fem, da jeg var barn, eller teenager, og jeg har læst alle bøgerne, så nu skal jeg se De Fem og Svigerhunder fra 1969. Nogle hemmelige papirer bliver stjålet fra Georginas far, der er videnskabsmand. Så De Fem går i aktion mod 20'erne, der viser sig at være skurkagtige spioner. Og jeg kan huske, at jeg har set lidt af den. Og Ove Sprogøe, han spiller Georginas far, det er det, jeg kan huske egentlig. Jeg elsker, hvor der er så mange børneskuespillere med i. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg synes, det er hyggeligt. Nå, vi har Lone Tilke, der skal spille Georgina. Og Lone Tilke, hun er kun kendt for de her to film. Og så har vi en Mads Rahbæk, der også kun er kendt for de her to film. Han spiller Julia. Vi har Anette Skibenik, som der spiller Dick, og han er også kun med i de her to film. Han døde desværre i 2020, som 63-årig, kan jeg se. Og vi har Sanne Knudsen, der har spillet Anne, og hun var også kun med i de her to film. I rollen som deres onkel, eller Georginas far, der har vi Ove Sprogøe, og hendes mor, altså Tante Fanny, bliver spillet af Astrid Villaume. Og min far, han rettede mig, dengang jeg snakkede om Arvind, og siger, hun hedder Astrid Villaume. Jeg tror også bare, jeg bliver ved med at kalde hende for Astrid Villaume, fordi det har jeg sagt hele tiden, og det lyder rigtigt for mig. Det gør det bare ikke, efter jeg har fået at vide, hvad det er, hun egentlig hedder, fordi det lyder faktisk mere rigtigt. Astrid Villaume. Og vi har en lille Broberg, der skal spille kokkepigen Johanne. Og vi har en Karl Stikker som herr Sanders, og en Else Marie Juel Hansen som fru Sanders. Og det er vist de spændende karakterer, eller mest de spændende skuespillere, der er. Der er også en John Larsen, Eva Sø og en William Kissum. Den politiker, de nævnte, hvor vi var i gang. Men dem kender jeg ikke endnu. Men instruktionen, den er af Trine Hedman Jagshøj. Der står ikke, hvem der har lavet. Der står, at hun også står bag drejebogen, så det tænker jeg, at det må vi tage som manuskriptet her. Den er efter en roman af Enid Blyton, og jeg var okay gammel, da det gik op for mig, at hun egentlig var engelsk, og at det ikke er en dansk. At det ikke er en dansk forfatter, der har skrevet bøgerne. Men sådan er det. Thank you.
Nå. Det virker som sådan en hyggelig familiefilm, sådan lidt ala Min Søsters Børn, så det glæder mig til. Jeg har godt nok set den før, men det er mange år siden efterhånden, så jeg kan ikke huske en dyt af den. Jeg har nu set De Fem og Spionerne, og jeg har fået kigget lidt på nogle lokationer, der bliver brugt i filmen. Geos hus, hvor hun bor sammen med sine forældre, det er Bensonsdal, som der ligger på Allévej 60 i Ishøj. Der er lukket for offentligheden, men jeg tror godt, at man kan se det udefra. Jeg er ikke helt sikker, men jeg tror godt, at man kan se det udefra. Og samtidig så er der den der ø, som der bliver brugt i filmen. Det er Kalø, og det er Kalø Slotsruin, der bliver brugt i filmen også. Kalø er ikke en rigtig ø. Der er en dæmning rundt om. Det er ikke en rigtig ø. Men på sydsiden, der kunne man optage, at der blev sejlet en båd ind. Så det lignede en rigtig ø. Jeg synes, som jeg havde forventet at synes, at det var en hyggelig børnefilm. Jeg elskede De Fem bøger, og jeg skal helt sagt klart læse dem igen. Og umiddelbart så synes jeg bare, at det var en dejlig, løs film. Altså det var ikke en, man sådan skulle følge helt vildt meget med i. Man kunne bare sidde og slappe af og kigge lidt med og ikke bruge hjernen så meget. Man kunne bare sidde og nyde den, hvor jeg synes, at mange film, der er at mange voksenfilm, der skal man sådan sidde og følge med i hver ting, de gør nærmest. For at forstå den. Men i den her film, der kunne man bare sidde og nyde den og ja, hygge sig, fordi det er en børnefilm, og det kan jeg virkelig godt lide. Det var virkelig rart. Jeg bryder mig ikke særlig meget om karakteren Georgina, eller Geo. Hun er meget umoden og se mig, og hvor det er synd for mig det hele, og meget irriterende. Men jeg synes, at de resterende karakterer, de var meget fine. Julian, Dick og Anne. Jeg kan så også godt forstå, at de ikke troede på Georgina, fordi Georgina, hun havde bare en dårlig indstilling til hendes nye lærer fra start af. Og da det så viser sig, at han er i samarbejde med de to 20, der bor hos præsten, så kan I det godt forstå, at de ikke rigtig tror på hende, fordi at hun har haft noget imod ham fra dag 1. Men det var faktisk alt, hvad jeg havde for denne gang. Jeg håber, at I kunne lide den, og så håber jeg, at vi ses igen i min næste video. Hej hej!